Martin Christiansen. Men han skal også samtidig passe på den lille skrampe der, fordi selvom den ikke er så stor, så kan den godt få stor betydning, hvis han skal i finalen. Så er det virkelig svært i morgen. Tæt på den er. Ukrainerne er kontant med den kroge højre, han slår. Og nu slår han den efterhånden med fuld risiko. Så blev den ene sekundanten sendt bort for ringhjørnet. Men desværre tror jeg ikke, han får problemer med at finde en plads her i cirkusbygningen. Nej, det går nok i dag. Men det bløder stadigvæk lidt fra lille flænge der under venstre øje. Nu håber de kan få lappet lidt på den her pausen. Og det vi ser her, det er, at sekundanten, han mente, at han kunne godt komme tilbage i pausen. Den går ikke. Når man er sendt væk fra gangen, så det er for den kamp. Og det ved han jo selvfølgelig godt. Jo, men går den, så går den. Ja, det er klart. Du skal altså passe på med regnen. Den øje holder sig ikke talt. Den gør ikke. Det gør den altså ikke, den der lige. Vi kan godt få stoppet det blødende, men den er ordentligt gule ovenpå, ikke? Vi tager de parade der. Luk øjnene. Det var den der korte højre, der lige var ved at få godt fat. Ja, den havde effekt. Ja. Den bliver trukket ned. Altså sådan en krog, der lige kommer op, og så drejer ned og snitter kæven. Det er altså... Det er nogle af dem, der er rigtig farlige. Det giver lidt summen i før. Men altså med danskeren solid foran på point. Men fem scoringer, eller fem træffer, det er bestemt ikke umuligt at hente, hvis man kommer ind i en god serie. Fem træffer er virkelig svært at hente på en rutineret mand, som har gode parader. Ja. Der er det meget, meget svært. Der er det meget, meget svært. Det er jo så ulempen ved, at bokserne får at vide, hvordan det står. Det er det, vi ser samtidig, det er, at den ene bokser, som ved, at han er solid foran, han undgår bare kampen i den sidste runde. Og så er det sidste minut af omgangen. Og nu er den så småt ved at være hjemme til Martin Christiansen. Og så kan vi altså se frem til en ren dansk finale i morgen. Det er jo godt. Ja, det bliver meget, meget spændende, fordi det er nummer et og nummer to på ranglisten, som skal møde hinanden. Og jeg er sikker på, at Martin Christiansen vil gerne have byttet om på den rækkefølge. Noget i luften mellem Martin Christiansen og Blatt. Ja, det er jo lidt. Altså, det var jo sådan, at Søren Blatt sidste år fik lov til at tage til alle kvalifikationsturneringer til OL. Og Martin må blive hjemme, fordi man kan nogle gange kun sende en. Og så byttede man så om til sidst, og jeg mener, at Martin kom med til en af EM-kvalifikationerne. Men man var i Slagelse lidt utilfreds med, at Martin ikke fik en større chance. Men det kan de jo sætte på plads i morgen nu, fordi... Vi har to danskere i finalen. Ja, det er i hvert fald med en kendsgerning. Efter at Martin Christiansen her har vundet sin semifinale. Godt, Martin. Og der var også ikke store rosenord for landstræneren, men godt, Martin. Det er alligevel noget fra Egil. Ja, det er rigtigt. Men det tror jeg, det ved de godt. Påskynder, at når man får ros, så er det vel med. Og vi er dermed den sidste finale.
for at stå klar i letvægt, og det er med dommerstemmerne 11-6 i det røde hjørne. Martin Christiansen, Danmark, on points, 11-6. Og her nogle af de træffere og scoringer, som Martin Christiansen fik sat ind, og der er også godt bid i den der. Ikke helt lukket hånd måske, men... Nej, men den er fint. Vi ser, at han starter med højren, og det virker altså. Selvom han ikke når helt ind med højren, så når han ind med toeren, altså venstre, fordi han har koncentreret sig fuldt ud. Åh, dejlig kort højre her. Og det er der altså lagt op til den danske kamp i morgen. Martin, en sejr til dig her. Hvordan ser du selv kampen i dag? Ja, altså, den blev lidt rodet til sidst, ikke? Men jeg synes, jeg krydser ham rigtig mange gange. Ikke? Men jeg ville så gerne, ikke? Men jeg øjede det irriterede mig lidt, kunne jeg mærke i fjerde runde, så det fjerde runde blev rodet. Du har en ordentlig bule deroppe over øjet. Hvor meget tror du, det kommer til at betyde for finalen i morgen? Det betyder ingenting. Der er fundet is på, så er den nede igen, så det har ingen betydning. Endelig kommer den kamp så i morgen. Vi har Søren Blatt stående her ved siden af, hvor I skal møde hinanden. Noget, mange har set frem til. Hvordan ser du frem til den kamp? Jamen det gør det også selv, for jeg har også selv set frem til en lang tid. Jo, så jeg glæder mig, kan jeg ikke sige. Hvordan skal du vinde over Søren? Ja, det vil jeg så ikke stå og sige her, men jeg har en plan i hvert fald. Søren, hvad siger du til at skulle møde Martin nu her endelig? Jo, det bliver da spændende. Det bliver spændende at se, hvem af os, der fortjener pladsen. Men det bliver kamp om, tror jeg. Det er jeg sikker på. Den polemik, der var sidste år om de forskellige kvalifikationsturneringer, er den tavlevaskeren, og I gode venner ellers uden for ringen? Jamen altså, mig og Martin har der aldrig været noget indbyrdes imellem. Men altså, der er der stadigvæk nogle folk, som man godt kan se sig lidt galt på. Det må jeg lidt om. Men i morgen, der er det den bedste mand, der får lov til at vinde. Ja, det er det da. Det er klart. Tak skal I have. Han skal møde